handler bare om morskab. Skal vi have morskab? Eller skal jeg bare fucking sparke spadseren hjem til morskab? Ja, alle ved jeg kan mene, du kan sutte mit tredje ben. Står her på stedet og fyrer for sent. Og alle ved det der jeg sviner. Folk vil have morskab, men Ollie han er ikke ret griner. Folk vil hellere høre Kaiser Way, fordi Ollie han er rappens svar på linje 3. Giver det sådan en loven, du er mærkelig ansigt. Du som Preben Christensen, din karriere væk. Giver, alle ved jeg ryger den billig. Plus jeg er ikke nede med graffiti. Jeg er nede med stad, jeg er også nede med Aarhus City. Du som Frank Bom, du er sjov, men det er ufrivilligt. Giver, så alle ved du får en flad. Det er Kaiser Way, jeg mega gad her på staden. Giver, så du kan sutte på svansen, ven. Jeg er fucking fikset op på fingeren som Kasper Christensen. Så alle ved det til er great. Du som din t-shirt, du kun gør med shit. De alle ved det, jeg giver dig en smiler. Hey yo, din hipster shorts, de mega griner. Giver, så alle ved at jeg laver linjer, det er punchlines. Og jeg gør det også one time. Giver, alle ved du kommer til at dø. Du er ligesom Alan Jensen, folk tænker men det er ikke sjovt. Så sug min motherfucking pik, du er ufrivilligt sjov. Du er en fucking clown. Ja. Vi skal også have nogle flere emner i den der nu. Der er jo ikke bare lige til info. Der står illegal. Illegal. Jo, og den kan virkelig tale. Men de ved, at det er Ollie, som der er illegal. Fuck it, ikke mig, som der er illegal. Det er ham der ikke er sjov, så vi burde kalde ham for linje 3. Jo, fuck it, jeg kan sige dig. Linje 3, jeg var træt af ham efter 3 linjer. Jo, fuck it, det er klart, han er et fucking kvejl. Der er ikke noget sjovt ved dig. Vi burde kalde dig Thomas Eje. Jo, fuck it, det er klart, at jeg er ikke historiker. Jeg er nede med at battle smule om den der motherfucking komiker. I ved, Ollie her, han er en gadeknægt. Han battler mig, han er under pres, ligesom Amin Jensens fladvægt. Jo, fuck it, så det er klart, det skulle galt nok. Mens jeg er nede med at rappe en smule om det der stand-up. Jo, fuck it, det er klart, jeg brækker den. Han rapper om at hoppe ud af et skab. Kalder mig Preben Christensen. Ja, okay, så den er battler en gal en. Jo, fuck it, jeg rapper lidt om ham der Preben. Jo, fuck it, han er flabet. Rapper morskab, han er en bøsse, han er ikke engang hoppet ud af skabet. Ja, okay, så jeg rapper lidt om linje 3. Du ved, det var ligesom der motherfucking jeg giver dig slag. Ja, okay, det er klart, at jeg tog det du får i dag. Du som linje 3, du var god fra et par år tilbage. Og det der minut er snart gået, DJ. Hvad sker der? Hold kæft, den er sgu vildt gay. Jo, jeg rapper lidt om DJ. Kaiser battler mig, det ser sort ud for ham, ligesom Peter EJ. Ja. Så er der ikke så meget emne tilbage. Videre til fri freestyle. Ej, jeg tror, vi har en anden runde, homie. Og vi er. Var det så?